Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 3 af min Wolfsburg karriere mode. Så yes, vi er sådan set bare i gang. Nu er vi selvfølgelig startet lidt mere på, nu starter vi på ligaen. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå i hvert fald. Så yes, jeg vil også gerne sige mange tak for supporten på min første episode af min nye Patus-serie i går. Så det var rigtig dejligt at se det i hvert fald. Så yes, vi starter så ud her med et transfertilbud, som vi har fået på vores spiller Arnold her. Det er faktisk et låntilbud fra Chelsea, og jeg tænker sådan lidt over det, men alligevel, altså, det er faktisk ikke en spiller, jeg regner med at komme til at bruge specielt i løbet af den her sæson her, så vi vælger simpelthen at låne ham ud. Så yes. Så får vi også et, andet transfertilbud her på vores unge, venstre ving her, som hedder Asawi. Og ja, igen, ung spiller, kommer ikke til at bruge ham den sæson, lige så godt bare låne ham ud. Så kan han få lidt, ekstra der i hvert fald, og se om han kan udvikle sig i sådan en lidt mindre klub. Og så skal vi altså i gang med vores første ligakamp i sæsonen mod Eintracht Frankfurt her. Vi kan se, at vi stiller os op i en 4-1-2-1-2 formation. Vi har altså vores nye køb Oishi på angriberpladsen her. Og det bliver altså spændende at se, hvad han kan gøre for os. Så yes, vi starter os ud her. Det er altså også der får første chance her efter 6 minutter. Hvor det shootet, der dribler ud på kanten der, kommer faktisk hele vejen ind i målfeltet her. Dribler udenom der igen, og vi skyder altså der, men den sidder desværre lige på målmanden. Så var det deres tur til at få en chance. Det er altså deres ene spiller, Reiners, der løber ned her. Vi får faktisk glidet bolden, men desværre ligger den altså bare til en af deres andre spillere. Og så får de altså en mulighed her, og så bliver det altså 1-0 til dem efter 13 minutter. Rigtig dårligt forsvarsspiller mig, og jeg klider ikke bolden dårligt, så kommer det altså foran 1-0. Men vi giver selvfølgelig ikke op. Her er det så Schüller, der løber på kanten der, forhættet bolden videre til Oishi. Kommer godt rundt om forsvaret der. Kommer faktisk hele vejen ind og får en 1-1 chance mod målmanden, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det der skud der. Fuldstændig svagt sparket, og dem forventer jeg, at han sparker ind fremover dem der. Vi fortsætter altså presset her, vi skal jo selvfølgelig op og have nogle point. Så det er altså Bender, der har bolden her, sender den videre til Oishi, og igen, så brænder han en 1-1 chance. Og det var simpelthen ikke godt nok, så nu skal vi have noget nyt. Vi kan se, at vi skifter faktisk Josef Poulsen i stedet for Bender der, fordi han lavede faktisk ikke noget for os overhovedet. Han havde engang et skud på mål. Og Josef Poulsen, han skulle vise sig meget hurtigt at komme ind med noget godt første skud der, hvor han faktisk afdribler et forsvarsspiller. Desværre redder hans målmanden, deres målmanden altså, men vi giver ikke op. Igen er det Draxler, der sender den videre til Josef Poulsen her, og igen skyder vi. Og vi får altså ikke bolden ind heller der. Så er det altså godt at se, at vi får en spiller ind med noget ekstra energi der. Og igen er der altså Rodriguez, der løber på kanten her, sender den videre til Luis Gustavo. Får bolden til Josef Poulsen der, og endelig, tredje gang af lykkens gang, så får han altså udlignet til 1-1 for os. Fantastisk mål af os faktisk. Og det er så godt lavet af Josef Poulsen. Og igen er det Josef Poulsen, der prøver her. Og den, jeg ved ikke, hvordan deres målmand tager den der. Men fantastisk rending af deres målmand, og vi får altså ikke scoret til 2-1. Det får selvfølgelig ikke til at give op her. Det er igen Josef Poulsen. Han kommer bare med noget rigtig power energi i den kamp her. Og igen kommer han altså forbi hele forsvaret der og skyder. Men den bliver altså desværre reddet af deres målmand. Han tog alt der kom ind i den her kamp her. Det var helt vildt. Og så kan I så se her. 2 minutters overtid. Vi kommer altså helt ind i 5 minutters overtid. Selvom der kun står der 2 minutter. Det er altså Draxler på kanten af feltet, der dribler her. Kommer godt rundt om hans forsvar der. Og så kommer han altså ind der og får scoret til 2-1. 5 minutters overtid er det altså Draxler, der afgør kampen der. Og det er altså fuldstændig fantastisk og fuldstændig fortjent, at vi får den, det mål der. Vi har altså presset på gennem hele kampen, og deres målmand har reddet alt, som vi har kommet med. Og så er det altså Draxler, der afgør kampen, som vi kan se der. Og så slutter kampen altså 2-1 til os, og vi får altså vores første sejr i vores første ligakamp denne sæson. Så det er fantastisk. Og vi fortsætter selvfølgelig, her får vi altså et transfertilbud fra selveste Odense Boldklub på vores unge angriber Savarda der. Leger vi selvfølgelig bare ud, kommer ikke til at bruge ham. Og så hopper vi altså direkte ind i næste kamp. Vi kan se her, vi prøver altså at starte med Josef Poulsen og Uzi op foran. Fordi Josef Poulsen gjorde det så godt sidste kamp. Og så må vi se, hvordan det fungerer den her gang. Så det er altså faktisk dem, der starter med at, jeg ved ikke, hvad min spiller laver. Ja, han kommer åbenbart igennem. Vi prøver at presse ham lidt der. Og han kommer altså til skud. Heldigvis for os skyder han over målet. Så stadig 0-0. Og så kommer vi altså 25 minutter her. Vi presser på igen. Og vi får faktisk bolden der med Oishi. Jeg skulle måske bare have lagt den ind over, men jeg tænker at prøve at tage selv. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til Oishi, men han kan virkelig ikke afslutte de der. Det er 3-1-1 chancer nu, der bare skulle have været 100% mål. Og han får altså ikke scoret.
Og de kommer altså op og får en ny chance her for at score til 1-0. Men heldigvis redder vores målmand altså den bold der. Så kommer vi altså ind i anden halvleg her lige pludselig. Det er Kruse, vi har skiftet ind i stedet for Uichi, der faktisk får lavet nogle lækkeri her. Lægger den videre til Poulsen, som lægger den af til Draxler, men han får altså ikke sparket den bold derind. Så kan vi se, at vi skifter vores unge nyindkøb Bufal ind her også, og han skulle faktisk vise sig hurtigt at komme ind med noget nyt her. Vi sætter ham faktisk i dybden der allerede. Første touch, og han er altså lige ved at score. Ærgerligt for os, og for ham, han ikke får scoret i sin debutkamp her. Men vi giver altså ikke op. Vi skal have det sejrsmål nu. Og her er det altså Josef Poulsen, der løber. Og igen har vi altså Bufal, som vi lige har skiftet ind. Der kommer der fuldstændig fri. En mod målmand. Og jeg ved ikke, hvordan han ikke sparker den der ind. Men 0-0 står der altså stadigvæk. Og det er rigtig ærgerligt selvfølgelig ikke for at sparke den der ind. Så kommer vi i overtiden her faktisk. Og det er altså faktisk Køllen, der får en kæmpe chance der. Og heldigvis for os skyder han den der lige forbi mål. Og hvis den der havde gået ind, så kan vi sige, at det har været meget ufortjent i hvert fald. Den ender desværre 0-0, selvom vi i hvert fald havde nogle rimelig store chancer, lad os bare sige det sådan. Så det skal vi selvfølgelig lige have trænet lidt. Jeg har set det her træning, som man jo kan lave. Og der har jeg faktisk sat, det har jeg godt nok ikke taget med, det har jeg godt nok ikke lige taget med i videoen. Men jeg har faktisk gået ind i træningen og fået mine spillere til at træne noget skudpræcision osv. Fordi det der, det går ikke. Altså så mange 1 mod 1 chancer, så skal den altså bare være i kassen næste gang, hvis vi skal have forhåbninger om at vinde noget den sæson i hvert fald. Så yes, det må vi kigge lidt på selvfølgelig, men i hvert fald, fint start på sæsonen, stadig 4 point, det er selvfølgelig acceptabelt, og vi ser altså ud til, at vi sagtens skal slå holdene, vi skal jo bare være lidt mere effektive med vores chancer, så yes. Det var så det for den her episode her, i morgen vil der altså komme episode 2 af min Parcel Road to Glory ud, og så må vi lige se, hvornår der kommer en ny episode af den her karriere mode her. Men ja, det var sådan set det, så er der ikke rigtig andet at sige end at, tusind tak fordi I så med alle sammen, husk at like videoen, hvis I nød den, subscribe hvis I vil se mere. Og vi ses. Come on.